skrider jeg ud. Hvis jeg drejer for meget, så skrider jeg bare helt ud. Jeg har bare sat fart på låten til 104. Du kan... Hvordan sætter man fart på låten? Han driller. Jamen, skulle du ikke. Vi skal da op her til Sandy, skulle vi ikke? Skulle vi det? Åh, det var lige på det hængende hår. Fuck, så bremser du bare. Shit, man. Maxen, højre eller venstre? Nå ja. Og det er lige nok det sådan, den siger. Hvor blev de af? Vi kørte op til Sande. Nej, hvor blev de af? Jeg kører lige ved siden af jer. Nå, de kørte videre. De er vel det eneste, der ikke hørte, at de snakker om Gørte Sande. Hvem fanden? Nå nej, de kommer der. Ej, lad nu være med at knalde op i mig alle sammen, mand. Holy shit. Så fortsætter jeg bare op over klippen her. Nej. Ej, det var også sjovt. Åh, oh, shit. Wow. Nej. Så jeg godt. Hvem var det? Alle tre voldfald mig. I er ikke bare kørt, vel? Nej, vi holder herinde. Okay, jeg skal lige reparere. Kasper syg. Jeg lige at kunne være cool, og så lige hurtigt dreje udenom den bil. Nope. Hvad laver du? Jeg skulle altså lige tanke, gutter. Ja. Vent, jeg skal lige fikse min engang. To sekunder. Ja, vi kører sgu, der krotter du. Nej, vi skal også lige vente på Tobias, han skal lige have tanket. Stem, så du da han færdig med at lave motorcyklen? Da jeg var? Nej, da han var færdig med at lave chopperen der. Nej. Da han kravlede ud, det kravlede han igennem forhjulet, og blodet det sprøjtede bare ud. Jeg er 34%. Jeg ved ikke om... Er der andre, der laver på benzin? Ja, jeg har 53. Jeg har 54. Okay. Jeg har 34. Ah, for helvede. Velkommen, Tobias. Er du okay, Tobias? Det så jeg slet ikke. Han kom bare kørende og fløj af. Shake. Ja. Må jeg ikke prøve din motorcykel op til Palito Bay? Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Fordi jeg gerne, det kunne være, jeg godt kunne være interesseret i at købe den. Okay, så må du gerne. Er du død, Kasper? Er du klar, eller hvad? Ja, der er en PC, der høster mig. Åh, den er også hurtig, den her. Den er chopper, ja, den er virkelig blevet hurtig efter, at du er proppet der i den. Der er ikke noget tune i den der, Kasper. Den er sat med vildt. Den kører stærkt, man. Der er tune i den der, Tobias. Og ja, det har jeg skrevet. Er hvad? Der er tune i. Kunne du være interesseret i et byt, måske? Ej. Er du sikker? Jeg vil helst have money. Og så en lidt tommere garage. Nej, der er ligesom turbo i den her jo. Hvad skal du have for den her? 15. Jamen jeg får kun 12 for min, det er noget lort. Ja, så. Fuck, den kører stærkt, mand. Hvad koster den for ny, den her, Steffen? Den koster 16, eller 17. Kan vi lave en aftale? Det kommer an på, hvad det er. Fuck, hvor elsker jeg godt nok den her, mand. Den her den kører også kun 104 med spilleren i bunden. Det synes jeg ikke er nede om den her kue, men ikke har nogen nummerplade. Fuck, jeg har godt overvejet at købe den her. Har du trykket på i? Ja, jeg har gjort det. Det er det, der fucking ved ved den. Når man sidder på den, går jeg tror, den hopper helt vildt. Hvad sidder du på? Ja, vi holder lige med den her garage her. Okay. Jeg skal også have tanket, eller den der Kasper køber skal tanke. Det lyder godt, den her også. Kunne det ikke være fucking vildt at starte sådan en motorcykelklub, som ikke er gangster-relateret? Jo, bare hygge kaffe motorcykelklub. Ja, skal vi ikke gøre det?
Jeg har ikke sin motorcykel. Hvorfor kan jeg ikke fikse køretøjet mere? Det kan du også, du skal bare spamme. Hvorfor ja, fanden ligger du på siden? Du skal stille dig sådan, hvor det er, du sådan kigger mod motoren. Mig? Ja, du lå nede på siden nede i asfalten. Det var for, jeg stejlede, mens det var, at jeg er gået galt. Må jeg lige få den igen? Hvorfor? Fordi jeg vil køre på den. Kasper, har du ødelagt min kværn? Jeg har tænkt på, kunne du måske være interesseret i... Nej, det var ham her, vi kører. Kunne være hvad? Interesseret i hvad? Interesseret i at bytte? Nej, ikke i at bytte. Den er, selvom den er fed, den der henne. Den kan jeg godt lide. Ja. Jeg kan ikke engang købe den der Steffnikker, men jeg har kun 8.000. Hold det ved, jeg skal lige min i garagen. Kasper, må jeg godt køre på min egen igen? Mhm. Hvad synes du om den? Den kører sgu godt. Slap dog af, Kasper. Så er du bare klar på at give en losing. Hallo? Kan vi finde ud af noget med noget tilbud på den der? På den her? Ja. Jamen altså, den koster 15. 16 fra ny. Ja, jeg ved godt, jeg har kun 8.000. Hvem må være så flink at vente på mig? Ja. Vi er bare lidt længere nede af vejen. Hvad er det, Steffen? Det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, hvor de andre er. Vi går hen til den politistation, der er heroppe. Okay. Vi er med til politistationen, altså. Hvor fanden er en politistation henne? Op på enden. Følg mig. Der er en helikopter, altså. Ja, fandme ja. Det var mit held, der var de der pæle. Der var ikke nogen pille med. Nå. Skal vi køre, eller hvad? Jamen er vi her alle? Ja. Alle vi er her. Vi fortsætter til vi kommer til stranden, og vi holder selvfølgelig en god pause med den der, så vi også holder op. Åh nej, jeg blev så træt! Ej, nu er det dig, der er du. Nej. Det grin der. Nej, nu ryger min. Ja, det er fucking helvede, Steffen. Du kan ikke sidde og mobbe, der har det dårligt. Jeg mobber heller ikke. Jeg siger, det lyder pis godt. Så ligger vi her. Der var en gammel sukkasse inde i ABC, der skulle handle. Hold da. Hende der sad i kassen. Min er ikke fikset. Hun kunne nå at scanne alle varerne, inden hun nåede at lægge nye op på båndet. Så langt hun gik det for at lægge dem op. I skal lige komme tilbage, Gunnar. Mig og Jens vil køre galt. Og bagefter, så skulle hun... Jeg er endnu længere. Så skulle hun lige have et par smøger, hun skulle købe for mønter. Typisk. Så skulle hun lige have tre eller fire pakker smøger, hun købte for mønter, så hun skulle stå og tælle alle hendes mønter. Jamen, det er jo typisk. Ja. Steffen? Ja, hej Mikkel! Jeg har været lidt tid nu. Og det har jeg ikke hørt. Ej, sådan 2 minutter. Farmor! Du har ikke sagt noget, har du? Jo, jeg sagde godmorgen. Nå, det er det ikke. Nå. Det var Tobias. Trist. Men de har ikke bare kørt. Ej, Robin svarer. Ej, det er for sjov. Jeg tror lige, mand. Men hvor er I henne? Vi er lige inden broen. Jeg skide inden broen? Nå, ja. Det er sidste gang, du er lige der, bare kør. Nej, du lige vendt rundt af det. Hvor er I henne, drenge? Vi er på roadtrip. Hvorhen? Roadtrip? Hvorhen? Hele vejen rundt om mappen. Mappet rundt. Nå. Ja, vi er med militærbasen nu. Steffen? Ja? Hvad er det, der er sket? Sket? Ja, det der med trykfejl sådan noget. Nu er det bare Mikkel, der kom til at sætte noget til salgs 10. Har han savsøgt for det? Nej. Ja. Nej, han sagde bare, at hvis der var nogen, der ville have den for 10, så kunne de få den til 10. Nej, eller jeg har sat et godt stykke foran, så det er lige der, der startede ud. Hey, jeg er lige på vej ud til at kigge lige sådan vand. Du skal være på motorcykel. Det er ikke. Hallo, gutter, kom nu op. I er fucking langsom. Vi skal have en del. Mikkel. Er I kørt sådan forbi barnagtigt? Vi er oppe på min tabel. Hvor bliver jeg, gutter? Vi holder stille.
Ja, så kom der kørende for helvede. Jamen, I kan bare køre stille og roligt derhen. Du skal bare give den fuld hammer. Det er fucking jeg fedt. Jeg er foran jer lige nu. Det her nitro, det er fucking fedt. Ja, det duer bare. Prøv at se lige first person, når du bruger nitro. Steffen, har du tænkt eller hvad? Nej, men jeg vil ikke sælge den til 8. Nej, men... Om vi kunne afbetale? For jeg glemmer det. Og det går ikke. Nej, jeg skal nok give dig penge. Hvad skal du købe? Jeg kan købe hans elektro. Hans elektro? Ja. Eller en elektro? Min. Hvad koster den? 15. TV, jeg kommer kørende i min Baller 3. Hvad sælger du den for, Steffen? 15. 15 lige ud. 5 ton. 5 ton? 5 ton. Jamen, du har godt taget en par afbetaling, så skal du bare give 15 nu og 0 senere. Fuck, du virker kjerne. Er jeg gået ind, bliver du nødt til at stoppe min er gået ud. Jeg skal med en af jer. Ja, I går, I er der. Altså, jeg har stadig brug for et lift. Steffen, prøv at kigge. Jamen, vi kan fikse den. Prøv at kigge i first person, nej, så tryk på X. Tryk på X. Ja. Jeg får den kørt ned. Steffen, kan jeg ikke komme med? Jo. Du har også kommet mig i min af nye Baller 3. Det giver ingen mening, man kigger igennem ryggen. Hvor er I henne? Vi er langt op. Hvad er langt op? Jeg er forbi militærbasen. Gå længere hen af så. Nedad igen. Hvorfor er det, hans den går helt i stykker hele tiden? Det er fordi, det er lort. Det er ikke kvalitet. Jeg fatter ikke en pisse af, hvor I er. Der er der TV der. Ja, så bare lidt længere hen af det. Lidt længere. Ja, lige lidt foran. Ja, den der vej, den der vej. Ja, vi står her. Kan vi ikke lade noget afbetale? Vi er her. Hvad med hans TV? Hvorfor laver I ikke den? Den gider ikke. Hvad siger du? Vi er der 8.000 her nu. Nej, jeg glemmer det. Det går ikke. Nej, du glemmer det ikke. Ja, jeg sværger, at du får penge hver dag. Lige indtil den er betalt. Tobias, skal du ikke have det der rugbrød? Jeg giver ikke den. Kør. Så er det godt, jeg kan få sådan en ned ved dig. Et rugbrød? Ja. Ja, vi har en, men det er sådan en, der er rusten. Oh my god. Jeg troede, du var en god forretningsmand, far. Det er jeg også, synes jeg selv. Det synes jeg ikke lige nu. Du gider ikke sende mig din brugtyp. Kør så! Boost! Boost! Woohoo! Fuck, det er nice det her, mand. Fuck, det er nice. Fucking love it. Hvem er det, du kører med den her? Steffen, har du hørt fra Luna egentlig? Jamen, jeg har hørt fra hende. Nej, ikke med taser. Jeg har pillet ved hende. Det er dejligt at høre. Prøv at se, hvor meget Jens han prøver at undvige dig op. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Du er helt fuck af. I bare kørt videre ned ad motorvejen. Vi er ved hospitalet. Fuck, det så godt ud. Okay, eller vi mødes nede ved centret, så starter vi forfra. Vi mødes ved centret. Ej, det er... Vi mødes ved... Centret. Med morfra. Bare følg efter mig, dreng. Skal jeg lige ud her? Vi kunne da bare have kørt op der. Det siger min GPS, ikke? Hvor skal vi? Bruger I stadig GPS for at komme rundt til de forskellige... Okay, så bag, der er 100 veje på den her motorvej, seriøst. Man kender dem stort set alle sammen. Nå, det gør de her, der ikke. Har du så et problem, eller hvad? For helvede, vi skulle op der! Vi skal ned og købe motorcykel ned ved dig nu, hvor du ikke gider lave noget med Tobias vejen. Tobias, han siger, at han skal ned og købe motorcykel. Altså, jeg tror, vi tager en runde mere. Hvis jeg laver en Luna, kan jeg så ikke få en billig motorcykel? Nej, det tænder jeg ikke rigtig. Jeg skal tanke, jeg har 14%. Kører du bare lige ud foran? Nej! For helvede, Tobias! Altså, er I kørt, eller hvad? Nope, vi er ved bilen. Ja, vi mødes nede ved bilen. Jeg skal lige tanke. Vi kører ikke uden dig, Stefan. Vi har også bare mødet ved en eller anden tankstation, fordi jeg skal også lige have tanket. Altså, nu står Luna ved banken, og det, skal jeg spørge, om de vil med? Hvor er I hen? Jeg kører hen til den nærmeste tanker.
Altså, på ved bilfolderen, eller hvordan? Nej, derhen ved striberen. Hallo, kan du høre mig? Ja, det kan jeg nu. Kan vi ikke kun have købt motorcykel til mig? Jo, men jeg er lige ved at tanke. Jeg kommer over bagefter. Okay. Hvad det hedder, Lune vil ringe, når det er, at de fik tid til at køre roadtrip, så hvis vi lige kan sådan udskyde den. Ja, så vi sælge den der til Tobias. Hvad? Tobias vil købe motorcykel. Altså, det kommer jo til at være fuldstændig kaos. Nej. Jo. Stephen, wait. Wait. Nej, rolig. Nej. Kasper for helvede. Hvad er det, I laver, mand? Jamen, jeg holder ud tanken, så kommer en kunde forbi. Jamen, hvem er det, der fucking er kørt herned? Det er dig, Kasper. For helvede, jeg er i gang med at køre den ud. Jamen, Tobias, men jeg har ikke kørt ham ned. Tobias er død. Ja. Hvorfor er han død? Fordi du kørte ham ned, Mikkel. Han hoppede lige ind foran den, og jeg var på vej til at bakke. Du har lige dræbt Steffens søn, eller Shays søn. For helvede, Kasper. And that's how we do the cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Bare ring til lægen. Move that body. Arrofia. Arrofia.